al musik, jeg tror al kunst, har, om jeg så må sige, sin egen vilje. Det vil et sted hen, og så kan man som kunstner, og så kan man føre det i en særlig retning, men det vil et sted hen. Og der kan man så sige, hvis man kan balancere det mellem det sted, hvor man vil have det hen, hvor jeg vil have, at det skal gøre, og den følelse, jeg gerne vil have, at musikken skal indgyde i lytterne. Hvis man kan balancere det, men samtidig, at musikken også kan få lov til at komme derhen, hvor den vil. Hvis man kan kombinere de to ting, ja, så fungerer det. Tove i stykker var jo en meget usædvanlig måde at arbejde på. Fantastisk spændende samarbejde med Sami. Og så tænker jeg, det kunne være sjovt ligesom at spørge Frederik, om han har lyst til at lave musikken, fordi at man kan sige, at Toves poesi har et eller andet i forhold til for eksempel andre digtere. Så er der et eller andet i Toves digte, som er sådan meget, man kan umiddelbart sige lige til. Der går et skel mellem dem, der er spiritus i huset mandag morgen, og dem, der ikke har det. Grænsekonerne har gemt 4 bager i ovnen. Der finder ingen mand på at lede. Hele musikken er holdt i et meget enkelt både tonesprog, men også meget enkelt udtryk i, at det er primært klaver og flygel, og så nogle få instrumenter på. Og de få instrumenter, det er især cello, som blev indspillet af Liv Johansson, og som lægger en helt enkelt den cello henover, som er optaget helt tæt på celloen, så at den får den meget fysisk udtryk. Altså man kan høre, man kan nærmest mærke harpiksen på buen henover strengene. Og det her enkle, lidt rå, men både elegant, men også det har både en råhed og en enkelhed over sig. Så den der blanding, det der skisme mellem det rå og det elegante, det passer jo meget, meget godt til lige præcis Tove Ditlevsen og hendes værk. Så forestod Frederik, at fordi det der spiller med Frederik, der han improviserer meget. Han kan godt lide at improvisere sig frem til det. Så sagde han, vi gør det sådan her, vi går simpelthen bare ud i et studie, og så har vi 4 timer, og så har jeg filmen op på væggen, fordi nu var vi ligesom som blev enige om det basic, hvad det skulle, og så vil han sidde og spille ligesom live til scenerne, ikke? Og så det er jo virkeligheden, jeg tænker, at til at begynde med, så spiller jeg ikke til filmen, jeg ser scenen, vi må lige vente til Sami er herinde, og så spiller jeg bagefter. Så tænker jeg sådan ligesom, nå, men det gør vi sgu. Det lyder fedt, ikke? Så startede jeg med at se læse scenen og eventuelt se, se det materiale, der måske var fra hver scene. Kig på hver scene, som jo ikke var færdiganimeret eller noget som helst. Så gik jeg ind, uden at have noget som helst billede andet end det mentale billede, som jeg så havde min erindring af scenen. Så gik jeg ind og improviserede. Så sad Sami ude i kontrolrummet. Og så kunne han eventuelt sige, når jeg havde improviseret, men kunne du måske gøre det lidt, kunne den være lidt længere, eller kunne den have lidt mere intensitet, eller lidt mindre intensitet. Og så lavede jeg take efter take ud fra min hukommelse af scenen. Simpelthen, vi tager det scene for scene. Og hvad jeg så ikke vidste, det var, altså han er jo vanvittig, ikke? Han er jo en tosset musiker. Meget, meget dygtig musiker, men han har også det der kunstneriske scene, hvor han nogle gange kan forsvinde, og hvor man skal sige, Frederik, er du der? Er du der? Og ude i studiet, så sagde han, jeg skal lige varme op. Og der havde vi ligesom film op på væggen, så skulle han lige varme op. Altså, han skulle lige ind i følelsen. Og så sad han altså en time bare. Vi optog al musik, men så sad han en time uden den der film, bare sådan, der skulle varme op og indspille et eller andet, hvor jeg tænkte, Jesus Christ, man, bliver vi færdige? Altså, når vi det her? Og til sidst, så var der jo et helt kæmpe musikbibliotek skabt til den her film. Og så kunne Sami så gå ind og plukke ud af det. I den der impro, han havde, i den der en times impro, han havde, der kom pludselig et tema. Altså, der var lige pludselig et tema inde i, som lød lidt som noget af det, vi havde arbejdet med i Tove, men så sad han så ligesom på den der time og videreudviklede det, så der kom et tema ind. Og da jeg hørte det der tema, så tænker man, det er kraftedeme, det er sjovt, det der tema, fordi det har den følelse, som vi har snakket om, men pludselig kom der et tema på. Og jeg er jo meget gammeldags, jeg kan godt lide temaer, altså den oplevelse af, at noget musik vender tilbage, at vi får sat en følelse, et eller andet tema, musikalsk tema, og så kan vi vende tilbage til det. Det kan jeg godt lide, når man så hører temaet igen, jamen, så er der sket en udvikling i karakteren. At jeg
han glemt og fredløs, og skal jeg aldrig mere finde hjem. Og 80% af filmens musik er rent faktisk kommer fra den session, som var på en dag, en super intens dag. Så jeg lægger opgaven hen til Frederik, fordi han er Frederik, og han er jo meget, meget sansende i forhold til menneskelige følelser, og prøve på at tolke dem igennem musik, ikke? Altså, Den Hemmelige Have er jo et projekt, som opstod som en kunstinstallation i stråleterapien på Rigshospitalet. Og det, der er særligt ved stråleterapien, det er, at det ligger nede i en kælder. Så man skal ned enten med en elevator eller en trappeskakt. Og før i tiden, der var det en meget, meget dyster færd ned i den her underverden. Dernede var der sådan set okay, men der manglede også noget. Og så blev jeg inviteret til at være del af et kunstprojekt, som består både af billedkunst, visuel kunst, farver og lys. Og billedkunstneren, det er Maria Dubin, og så lysdesigneren hedder Kim Borg. Og så kom jeg ind og skulle lave, hvad kan man sige, det, lydsiden. På en plan er den meget anderledes, end hvad jeg ellers arbejder med, og på den anden punkt kan man sige, at det er en opgave, som ligger utrolig mange, og som har mange paralleller med det at komponere musik generelt, og også med at komponere filmmusik. Fordi her var der en opgave, der hedder at komponere musik til folk, til de mennesker, primært patienter, men selvfølgelig også til personale, til patienter og personale og pårørende, som sidder og venter på at komme ind til behandling, eller hente dem, der skal til behandling, og at skabe et frirum for dem. Så opgaven er meget, meget målrettet. Jeg skal gå ind og tale direkte til mennesker, som sidder måske i den sværeste tid i deres liv. Jeg valgte så at gå ud fra at lave et orkesterstykke musik, et orkesterværk, som, om jeg så må sige, hvor musikken i sig selv fortæller en historie, og hvor at musikken er et værk i sig selv. Til det her stykke, så valgte jeg blandt andet også at bruge en meget visuel, en meget cinematisk, filmisk stemning. Og også ud fra den betragtning, at filmmusiksproget, som jeg sådan set vil kalde sit eget musiksprog, sit eget tonesprog, det har i hvert fald elementer. Der er en fællesnævner, som skaber, som om jeg så må sige, der er både det klassiske, det her det er et symfonisk værk, eller et kammerorkester, som spiller det. Det er skabt som et klassisk stykke musik, men samtidig har det også det filmiske tonesprog, som folk, som ellers normalt ikke er vant til klassisk musik, kender fra film, som alle jo kender. Altså, de fleste mennesker ser film og tv. Og på den måde så er der en fælles referenceramme, og på den måde så er det var min teori, og det har vist sig, at det holdt. Min teori på forhånd var, at det ville skabe en bredere mulighed for, at der ville være flere mennesker, der ville have glæde af den her musik. Efter vi havde optaget musikken det var med et serbisk symfoniorkester, så tog jeg alt materialet tilbage. Jeg klippede det selv her i Danmark, men derefter så kom det over til en fantastisk lydtekniker, der hedder Bo Larsen, en dansk tonemester. Og han mixede det herinde. Han sad med sin computer og mixede lyden, masterede lyden til rummet, til højtalerne. Og det var efter, vi havde udvalgt, hvilke højtalere det skulle være. Og dem havde vi også udvalgt med at høre et råmix af det. Og så da vi havde den endelige opsætning, så blev det endelige mix. Det blev foretaget inde i rummet, hvor han sad her en hel dag og simpelthen tilpassede klangen. Så musikken og indspilningen af musikken er i den grad skabt til rummet, til stedet.
mit allernyeste projekt, det er så en fanfare, som hedder Fanfare and Anthem, og den hedder Skyward som titel. Og det var en lidt usædvanlig opgave også, fordi jeg blev bestilt til at skrive en fanfare til rollout-begivenheden, rollout-ceremonien, altså overleveringen af de danske F-35 kampfly til Danmark. Og det foregik en kæmpe begivenhed her den 7. april, som foregik i Texas. Og på højdepunktet af den her begivenhed i midten, når man for første gang ser det første danske fly, det bliver overdraget officielt til Danmark, så når det bliver dansk ejendom, der skulle der skrives et stykke musik, som ligesom rummer hele den storhed i sig. Så lavede jeg en lille finte også, fordi inde i midten af stykket, så skifter det pludselig karakter. Så bliver det mere alvorligt, så bliver det stille, så kommer der sådan et hymnisk tema, og pludselig så bliver alvoren i situationen, graviteten i situationen også understreget. Og det havde de faktisk slet ikke regnet med. Men det var et spørgsmål om tillid. Så da jeg første gang præsenterede en demo for dem over i USA, vi havde nogle Zoom-møder, så var de sådan meget overraskede, og de vidste slet ikke, hvordan de skulle forholde sig til det. Det var slet ikke det, de havde regnet med. Det har så vist sig, at netop den passage, som var den her, den gået hen og blevet nærmest deres yndlingspassage. Og så selvfølgelig, når den er færdig, så vender det tilbage, og så kommer det store øjeblik, når man ser flyene og det hele. Hovedtemaet til den, det var jo en af de første nødder og største nødder, der skal knækkes, altså at finde selve grundelementet. Jeg havde gået og tænkt på det i lang tid, og jeg havde siddet og eksperimenteret med det her og ved klaveret og gået rundt og tænkt. Og jeg havde ikke knækket den nød. Men så var det simpelthen en nat. Så vågnede jeg, og så lå jeg jo, og det kører jo i min hjerne hele tiden, ikke? Så som jeg gør i alle mine vågne timer, så lå jeg og tænkte videre på det. Og pludselig, på det tidspunkt, så hørte jeg den faktisk for mig. Og så opstod den på den måde. Så det var vitterligt, der kom temaet. Jeg fik den skrevet ned, jeg var så søvndrukken, så jeg kunne ikke engang skrive ned på noget. Jeg skrev bare tonerne ned med deres bogstavsnavn der, og så håbede jeg kunne sætte dem sammen, altså huske indkalde rytmen i dem den næste dag. Men det kunne jeg heldigvis, og så forbedrede jeg, der arbejdede videre med det. Men det tema, det opstod simpelthen på den måde der. Og der skal man jo så altså huske, at det er jo virkelig et spørgsmål om toppen af isbjerget, fordi det er jo netop, temaet byggestene kan opstå på et splitsekund. Derefter så kommer 99% af selve arbejdet med at få det til at blive til et helt værk. Men der opstår nogle gange nogle øjeblikke af magi, når der lige er noget, der dukker op. Men det var meget festligt, og det er sjovt at lave sådan nogle opgaver, som det var nærmest en slags filmmusik, og det her, det kan man jo sige, det er jo noget musik, der skulle bruges til meget, meget specifikt. Også igen havde sin egen meget specifik kontekst, men alligevel var det muligt for mig også at lave kunst samtidig og gøre nogle ting, som man måske ikke lige forventede.